amerikanske præsidents søn, Donald Trump Jr., besøger i dag Grønland. Og det sker efter flere ugers debat om Grønlands fremtid og forholdet til USA. Det amerikanske fly her, der landede i Nuuk i går, er ejet af Tilman Fertitta, som Trump har udpeget som ambassadør i Italien. Ombord var angiveligt en fortrop, der skal gøre klar til, at Trumps søn altså ankommer i dag. Grønlands departementschef for udenrigsanliggender siger til os i DR, at de er blevet orienteret om besøget, men at det er et privat besøg, og at der ikke er planlagt noget møde med den grønlandske regering. Vi har også været i kontakt med den grønlandske landsstyreformand Mute B. Ede her, men han har ingen kommentar til det amerikanske besøg. Og Donald Trump bekræfter sønnens besøg i Grønland på sit eget sociale medie, hvor han blandt andet skriver "Make Greenland Great Again". Jeg hører, at befolkningen i Grønland er MAGA. Min søn Don Jr. og forskellige repræsentanter vil rejse dertil for at besøge nogle af de mest storslåede områder og seværdigheder. Grønland er et utroligt sted, og befolkningen vil have stor gavn af, hvis og når det bliver en del af vores nation. Vi vil beskytte det og værne om det mod en meget ond verden. Og i opslaget på Truth Social, der ligger der også en video med en unavngiven mand, der svarer på spørgsmål om Grønland og USA. So, like, if you could tell Trump anything, what would it be? Buy us. Buy Greenland? Buy Greenland. Why do you want Trump to buy Greenland? Because we don't want to be colonized by Danish government anymore. We get ripped every year about our minerals from Greenland. We are the richest nation in the world, and we don't get to use it. Denmark's using us too much. Do you like America? I love America, but people are too fat over there. Og Trumps interesse i Grønland handler kort fortalt om 3 ting, siger vores USA-korrespondent. Det handler om national sikkerhed, det handler om nye handelsruter, det handler om råstoffer. Grønland bliver stadig mere strategisk sikkerhedsmæssigt vigtig for USA. Rusland opruster i Arktis. Kina har også vist interesse, blandt andet fordi der i takt med, at isen smelter på grund af den globale opvarmning, vil åbne nye handelsruter mellem Asien, Europa og USA. Mens det bliver varmere, når det bliver varmere, vil det formentlig også blive mere rentabelt at udvinde nogle af de mange råstoffer, der er på Grønland. Og derfor er Grønland interessant for USA. Det er nogle af grundene, men der er også den mulighed, at Donald Trump ud over det simpelthen bare er fascineret af tanken om, at USA skulle købe Grønland, mens han er præsident. Og fra Jakob Krog, så springer vi videre til dig, Rikke Gyldmannsø, der er politisk analytiker her i DR. Altså sidst Donald Trump luftede den her tanke om at købe Grønland, ja, der var vores statsminister Mette Frederiksen hurtig til at kommentere. Hvorfor har vi ikke hørt fra hende endnu? Jamen, det hun sagde i 2019, da Trump udtrykte interesse for at købe Grønland, det var jo, at det var en absurd tanke. Og den her kommentar, den tog Donald Trump jo virkelig nær. Det udløste lidt en lille diplomatisk krise, hvor Donald Trump aflyste et ellers planlagt statsbesøg i Danmark. Og det viser jo, at sådan nogle sager her, selvom det indtil videre kun er ord over for ord, har en svær diplomatisk balancegang i sig. Og derfor så ligger statsministeren så der, hvor hun henviser til Grønland, til det grønlandske selvstyre, til landsformanden, som hun bakker op og siger, at Grønland er ikke til salg, og det siger de selv, og det har hun meddelt i en pressemeddelelse. Vi har ikke set hende være ude at sige noget den her gang. Det er den her balancegang, men en dansk statsminister kan jo ikke blive ved med ikke at sige noget, fordi hun møder jo jævnligt sådan nogle typer som mig og mine kolleger på Christiansborg, og vi vil jo selvfølgelig forsøge at få hende til at kommentere denne her højst opsigtsvækkende udvikling. Men hvad kan hun og Danmark gøre, hvis USA og Grønland får lyst til at gå sammen? Jamen, det er jo det. Det er jo helt nyt land, det her. Det er helt nyt territorie, det her, vi ikke kender til. Det hedder jo i selvstyreloven, som blev lavet mellem Grønland og Danmark, at det alene er det grønlandske folk, der afgør deres fremtid. Efter nytårstalen fra Mute B. Ede, der er kommet lidt mere blæs på de her tanker om selvstændighed. Det ved man også er noget, der blusser op hver gang, der skal være valg i Grønland, og det skal der jo inden for 3 måneder afholdes
i Grønland. Men hvis det grønlandske folk så i den næste valgperiode, altså i løbet af de næste 4 år, skulle komme dertil efter mange års forberedelse, at man vil lave en folkeafstemning om selvstændighed, så hedder det sig, at man bagefter i det danske Folketing skal nikke til det. Det skal så at sige være i samtykke med Folketinget for, at Grønland kan blive selvstændigt. Men der er vi altså ikke lige i overmorgen. 3 mænd er sigtet for uagtsomt manddrab